Salam alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre sammen i Koran. Vi kommer til Surat al-Fajr, og på dansk hedder det Daggryets kapitel. Og jeg læser fra begyndelsen, Bismillahirrahmanirrahim, i Allahs den nøjes den barmhjertiges navn. Wal-Fajr, vi kalder det nære daggry til vidne. Wal-Layalin Ashr, og de 10 nætter. Wal-Shaf'a wal-Watr, og det lige og det ulige. Wal-layli idha yasr, og natten, når den ilder mod sin ende. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, mon da ikke her er en ed for de forstandige. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, har du ikke set, hvorledes din herre handlede med Ad? Iram adat al-imad, folket fra Iram, som rejste de høje søjler. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hvis lige ikke blev skabt i disse egne. Wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad, og Thamud, som udhulede klipperne i dalen. Wa fir'auna dil autad, og farao, tilpløkkenes herre. Alladhina taghaw fil bilad, alle de, som begik overgreb i byerne. Tak for nu, på gensyn.